I dagens forelæsning skal vi tage fat på et emne, som har været genstand for intens interesse, ja passion, inden for de sidste rundt regnet 1400 år. Men i disse år mødes og brydes denne interesse og passion på et nyt, trinhøjere niveau. Ikke sjældent i polemikkens, skrådsikkerhedens og forsimplingens tegn. I denne forelæsning vil jeg gerne byde ind med nogle usikkerhedsmomenter og problematiseringer. Hvad er det, jeg lægger op til her Ja, det er naturligvis islam, nærmere bestemt muslimernes hellige bog, Koranen. En bog, som ifølge den traditionelle muslimske konsensus, var Guds åbenbaringer til sin budbringer og profet, Mohammed. Disse åbenbaringer modtog Mohammed efter sigende i en periode via England Gabriels mellemkomst og under forskellige omstændigheder i perioden 610 til sin død i 632. Først i fødebyen Mekka, senere i den lidt nordligere by Medina, begge i nutidens Saudi-Arabien. Disse åbenbaringer fik form af verbale recitationer. I ordets bogstaveligste forstand, recitationer af Guds tale, kalam og Betegnelsen Koran kommer netop af verbet qara'a, som betyder at recitere, at oplæse at fremsige. Så når en muslim i dag reciterer fra Koranen, skal man måske ikke så meget forestille sig det som om at han læser op om Gud, men snarere at han reciterer af Gud. Muslimen stemmer så at sige i med Guds stemme. Men Koranen er ikke bare en ritualiseret genopførelse af en urrecitation udvalgte folk omkring Mohammeds kreds nedskrev sandsynligvis også recitationerne efterhånden, som Mohammed fik dem. Ja, måske dikterede Mohammed frem recitationerne til sine øh, sekretærer. Og det er altså summen af disse diktater, der i sidste instans bliver til bogen, Koranen, med den opdeling i 114 surer eller kapitler, som igen er underinddelt i vers og som vi kender i dag. Det er altså også et værk, som har en boglig tilblivelseshistorie, en redaktionsproces, spontant inspireret og guddommelige ord, men også fikseret skrift med kapitler og verseinddeling. Koranen er en bog, hvis betydning og virkning kan diskuteres. Men på hvilken måde? Ja, der er dem, der argumenterer for, at den muslimske verden i et og alt er præget af det, som vi kunne kalde den store koraniske kode, som den tekst, der i fortiden lagde grunden til alt i den islamiske civilisation, og som i fremtiden også vil fungere som vision og rettesnore for de islamiske samfund. Måske ikke altid direkte, men så indirekte. Det kan være i sprog, i ritualer, i historiske rendring, i politik, ja, i hele samfundsordnen, og menneskenes interaktion. Og så er der dem, der vil relativere og nedtone Koranens betydning i sig selv, og pege på, at mange andre faktorer kan løbe parallelt med eller frem overhale Koranen. For eksempel økonomiske, politiske og tekniske faktorer. Her er Koranen ikke uvægtig, men snarere en slags religiøst pynt eller legitimering er et mere udslagsgivende og substantielt stof. Endelig kan vi iagtage en art tredje mellemposition, hvor man mener, at Koranen ganske vist kan siges at udstikke visse rammer for kulturen, men at Koranen samtidig udgør en så åben og føjelig struktur, at det så at sige er læseren og den herskende tidsånd, som er med til at opretholde og skabe Koranens betydning. Det er for eksempel det, der sker, når øh, tørklædte islamiske feminister læser Koranen som en genuin kvindefrigørende tekst. Øh, hvis kvindefrigørende potentiale bare har været obstrueret af mandlige læseres patriarkalske interesser i de sidste 1400 år. I den her forelæsning, der vil jeg prøve at problematisere vores forskningsbaseret viden og manglen herpå omkring Koranen. Og hermed giver jeg en fornemmelse af, hvor kompliceret og hvor uafklaret meget af det her stof i virkeligheden er. Både for muslimer og i forskningen. Ligesom jeg gerne vil argumentere for, at en problematisering af Koranteksten ikke er illegitim. den sige fremmed for såvel den islamiske kultur som forskningen. En af de mange udfordringer, vi løber ind i, når vi læser en Koran, det er dens udsagn om, at den er mubin, at den er tydelig og klar, at den giver hudda'a til folk, at den giver retledning til folk. For samtidig har vi jo at gøre med en tekst, som uomtvisteligt har givet anledning til utrolig meget hovedbrud og uenighed blandt muslimerne selv. Og det er jo fordi, at vi mennesker ikke kun læser noget ud af en tekst. Men også fordi vi læser ting ind i en tekst. Og til lige prioriterer tekstlagene forskelligt. Vi kan opstille flere grunde til øh, at øh, oprise nogle af den islamiske traditionens egne problematiseringer af teksten. For det første synes koranteksten momentvis at problematisere sin egen status. For eksempel i vers 7 sura 3. Han er den, der har sendt skriften ned til dig. Heri er der både entydige tegn og de skriftens måder, og andre, som er flertydige. Koranen opererer altså her i det her vers med en vis betydningskompleksitet. Et andet eksempel kunne være et vers, som antyder, at Koranens budskab blev udfordret i sin samtid. For eksempel i vers 31, Sura 8. Når vores tegn bliver læst op for dem, det vil sige de vantro, siger de, det har vi hørt før. Hvis vi ville, kunne vi sige noget lignende. Det er intet andet end tegn fra tidligere slægter. Her har vi altså et eksempel på, at Koranen meget frimodigt fremfører en bidende kritik af sig selv som kopi og dårlig efterligning. Men naturligvis med det formål at gøre sig immun over for selv samme kritik. For det andet problematiserer den islamiske eksegese, det vil sige den tekstnære koranfortolkning, teksten. Sigtet er godt nok at løse forståelsesmæssige problemer, men selve anerkendelsen af, at passager eller ord kan være gådefulde og problematiske, er sådan set klar nok. Et andet eksempel på det kunne være det første vers i sura 15. Og det skal læses sådan her. Ein lam ra dette er skriftens og en tydelig Korans tegn. Her har vi netop et udsagn om, at Koranen er tydelig, men selv samme udsagn er just blevet indrammet af tre gådefulde bogstaver, egen, larm og rar, hvis, forskning er, eller hvis betydning er stærkt omdiskuteret i såvel den muslimske tradition som i den, islam, eller som i den videnskabelige tradition. Derfor har koran også udviklet et ganske differentieret teknisk vokabular, der skældner mellem forskellige lag af gådefuldhed. For det tredje problematiserer den islamiske historieskrivning selv sit emne. En af de tidligste biografier om øh, profeten Mohammed beskriver hans første åbenbaringsoplevelse som en regulær psykologisk krise, og en tvivl om selve det koraniske budskabs bonitet. Mohammed var simpelthen i tvivl om, om han var blevet sindssyg, han, øh, var, det, var han udsat for en satanisk illusion. Og et andet eksempel på det kunne være beretningen om de såkaldte sataniske vers, som jo Salman Rusty og Ayatollah Khomeini så fatalt reaktualiserede i slut Det vil altså sige beretningen om, at Muhammed, engang var faldet for fristelsen til at anerkende andre guder end Gud og Allah. Alt sammen er det her eksempler på, at selv den fromme islamiske historieskrivning var åben over for at problematisere teksten og øh, dens kontekst og historien. Hvad angår den videnskabelige humanistiske forskning, ja, så overlapper den langt, faktisk langt hen ad vejen den islamiske tradition med hensyn til at identificere problemfelter. Betydningen af vanskelige ord og passager, tekstens forskelligartede sproglige, rituelle, teologiske øh, funktioner og kontekster. Men, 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 præmisserne og sigtet med øh, og graden af problematisering i forskningen er ganske anderledes. Under tiden så radikalt anderledes, at den basale islamiske selvfremstilling må forkastes af os forskere. Snarere skal den islamiske selvfremstilling ses som en stor fortælling med masser af mytologiske, sekteriske og identitetsopbyggende indsatser. ret på samme måde som der er blevet stillet radikalt store spørgsmålstegn ved bibelteksternes troværdighed som historietekster. At der er elementer og lag af sandsynlig øh, historisk stof i den her store islamiske fortælling, mener jeg sådan set, at forskningen har sandsynliggjort gjort inden for de seneste øh, par år. Men i hvilken grad fiktion og fakta øh, er blandet sammen i fromme og under tiden konkurrerende øh, kollektive erindringer, det er ofte vanskeligt for ikke at sige, umuligt at øh, skelne mellem og afgøre. For os koranforskere er det selvfølgelig også afgørende, at vi ikke har et konfessionelt religiøst udgangspunkt, når vi læser koranteksten. Således betragter vi snarere den koraniske Gud, såvel som alle mulige andre koraniske emner og figurer, som en funktion af sproglige, rituelle, religiøse og øh, tekstuelle forhold. Koranen er ganske vist unik som værk, men vi må se på dette unikke værk som en del af en større og mere sammensat kontekst, hvis konturer er yderst omtvistede og i mange tilfælde også tåget. Og det er fordi, at Koranen i høj grad mangler samtidige kilder til sin øh, opkomst. Og så sigter vi forskeres problematis problematiserende blikke ikke nødvendigvis på at finde løsninger på problemerne. Det ja, er ikke sjældent, at vi faktisk opsatte på, at problematisere knæsatte sandheder. Så den islamiske traditions som den videnskabelige traditions. Okay, lad os så prøve at problematisere en gang. For eksempel den klassiske islamiske forestilling om et et-til-et forhold mellem Koranteksten og så Muhammeds åbenbaringer. Dette postulerede overlap et-til-et forhold giver nok mening i en teologisk forstand, men for forskeren er man nødt til at indskyde flere forskellige mellemregninger og hermed opløse dette overlap. For det første som forsker må vi sætte parentes om begrebet åbenbaring, guddommelig åbenbaring, og i stedet tale om tanker eller mental stof. For Mohammed besad naturligvis en bevidsthed og tankevirksomhed. Og dernæst må vi gøre os klart, at der er en kløft mellem mental stof og så en efterfølgende formulering og recitation. Der skal så at sige finde en oversættelse sted mellem disse to modi, mellem tanke og skrift, og igen fra skrift til læsning, læsningens tankeprocesser. Med andre ord, endnu flere mellemregninger og processer. En hver, der har prøvet at nedskrive en persons tale fuldstændig præcist, hvor vide, hvor vanskeligt det er at skulle videregive sådan noget som tryk, øh, pause, øh, hele stemmeføringen i skriftlig form, vil faktisk producere en forholdsvis ulæselig, uelegant tekst, øh, fyldt til randen med øh, kommentarer og regibemærkninger. Og det var blot en af de udfordringer, som Muhammeds øh, sekretær, mandlige sekretærer, øh, må have stået over for. Den tekst, som disse sekretærer må have produceret, må nærmere sig at være en slags tilnærmet øh, tekst, et råudkast. Den næste udfordring ligger i forlængelse af den her problematik og angår selve den arabiske skrifts beskaffenhed. En udfordring som jo bliver central i selve nedskrivningsprocessen af Koranen. Arabisk er et skriftsprog, hvor ordene sædvanligvis blot skrives med kun konsonanter fuldstændig ligesom for eksempel hebraisk. Hvorfor læseren så selv må indtænke og medformulere vokalerne, de rette vokaler, når man læser et ord op. Man kan sige, at konsonanterne udgør skelettet og vokalerne kødet. Således var de tidligste koranmanuskripter rene konsonantskeletter. Og det var op til læseren at iklæde det her skelet det rette vokale kød Læg så dertil, at man ikke angav tydelige mellemrum mellem ordene, ej heller benyttede specialtegn for pauser, og oven i købet kunne finde på at dele ordene vilkårligt. Det vil sige, at man for at kunne læse op, at det her skrift, at den her rå konsonanttekst, faktisk kunne kende teksten virkelig godt og have den mundtlige udtale præsent i sit hoved, så man kan sige at skriftteksten nærmere havde karakter af sådan et slags memoteknisk partitur. Og det lagde op til en vis grad for af kunstnerisk frihed. Og et eksempel på sådan en tidlig koranisk råtekst, det kunne være sådan en her for folk der kan arabisk, der vil man se at der for eksempel ikke er nogen vokaltegn og at der er en ret vilkårlig ordinddeling, og det hele det står ligesom i en flydende øh, øh, skrift. Disse sproglige forhold i kombination med islams enorme geografiske spredning, både under og umiddelbart efter øh, Muhammeds død, førte til, at der opstod mange forskellige læsemåder af Koranen. Vokalernes længde kunne variere en aktiv, en grammatisk aktiv kunne læses som en grammatisk øh, passiv osv. I det store hele mindre emner, ændringer i forhold til ligesom, grundbetydningen, men i teologien sidder øh, djævlen som bekendt i detaljen, og det kunne være meget vigtigt at, at, få det helt klarlagt, hvad betydningen skulle, præcis skulle være. Så parallelt hermed, så begyndte muslimerne at udarbejde forskellige støttesystemer, til det her konsonantale roskriftssystem som vi har et eksempel på der. Således at man begyndte at få øh, vokaltegn og andre øh, forskellige former for grammatiske øh, distinktioner der gjorde teksten mere øh, let og præcis at aflæse. Slutresultatet kunne være Korantekster der kunne se sådan her ud, det er fra en moderne øh, Korantekst det her og som I måske kan se en langt mere grafisk kompleks tekst med de forskellige vokaltegn og de små diakritiske prikker inde i teksten. Noget, som ikke var i den konsonantale råskrift, råtekst. Så vi kan sige i forhold til den tidligere tekst, jeg viser jer, the same but different. Som sagt florerede en flerhed af læsninger i den tidlige koranisk-islamiske rum, og nogle af de her læsninger blev mere etableret end andre men at der eksisterer en flerhed af læsninger. De såkaldte kiraatul Quraniyya er fuldt ud anerkendt af lærte muslimer og hører også med til den koranlærte muslims øh, pensum. Et bogstaveligt talt øh, tungt vejende eksempel på, på, hvor stort et mulighedsrum, der ligger i den oprindelige rå konsonanttekst, er et relativt øh, nyt opslagsværk på intet mindre end Bind, det er på arabisk, hvor 10.000 vis af variantlæsninger gengives. Og den islamiske tra tradition har så at sige genfortalt denne rige mulighedshøjsond, disse variantlæsninger, med en uh, lille fin fortælling om, at englen Gabriel rent faktisk reciterede Koranen på flere forskellige måder for profeten. Og så har vi ikke engang medregnet alle de mystiske, allegoriske, juridiske fortolkninger, som gør et overblik over Koranen, ja, noget nær umuligt. Det er som om, at Koranen næsten selv har foregrebet denne situation med ordene i sura 18, vers 109. Om så havet var blik til min herres ord, så ville havet blive tømt, før min herres ord var udtømt. Og i det lys er det ironisk at Koranen er blevet udråbt til at være den fundamentalistiske, ensporede, afsluttede tekst par excellence. Og min pointe med denne gennemgang har da også været at vise, at Koranen i alle sine grandiose fordringer om at være tydelig og klar og sandheden med stort S, altid har været ledsaget med bemærkninger, hvor tvivlen og refleksionen og flertydigheden får en chance. Jeg vil slutte af med et vers, 219 fra sura 2. Således gør Gud tegnene tydelige for jer. Måske vil I tænke. Det er dette lille, men vigtige måske, som vi forskere, men også de troende selv, skal være åbne over for.